skal være sådan cirka consistent, hvor man, du skal ikke sidde fucking, fordi du har lavet $500 tro på en verdensplan til at trade. Slet ikke. Tro på den her, så hold det. Det er det, vi har lært. Det er det, jeg har lært personligt. At det er okay at lave en trade om ugen to gode våben. Okay, let's set it up.